Er vi presset i dag? Nej, jeg er klar. Havde det ikke været, fordi vi havde 2,5 timer bil, så havde jeg sgu også knap en øl op. Er du klar? Jeg er fucking klar. Vi skal spille på Kløften Festival i dag. Det bliver fucking sindssygt. Vi var i byen i går. Skal vi i byen i dag? Det skal vi også, ja. Og så er der Roskilde i morgen. Ja. Men det bliver en anden video. Lad os komme afsted. Godt. Hvad kæft, du når til at blokke 9. Det er sgu, fordi jeg er så stort, mand. Det er det. Du kan da se, hvor dit andet klamme ansigt er, mand. Jamen, det er fordi jeg er så fucking stort. Det er skodkamera, jeg kaster fandme ud af vinduet. Prøv at se, der holder han længere i vinkel, mand. Okay, status er, det er lortestativ, det her. Ja, vi er ankommet til Haderslev nu. Vi er ved Danhostel. Og bag os, der har vi nogle fucking mærkelige ass hytter. Okay, vi har faktisk givet, vi har givet 1500. Vi har givet 1500, for det er lidt overpris. Men prøv lige at tjekke. Vi har havudsigt. Vi kan bare holde lige sådan, at vi har sådan en hel hytte. Den er i hvert fald ikke godt sat i den der her. Fuck, der stinker han. Føj for helvede. Det her, det bliver satme ikke mere skrabet. Fuck, det er nasty. Der stinker virkelig herinde. Og hvad så? Der er køjeseng. Der er køjeseng. Hems. Og så er der hems. Jo, der er op til kip. Jo. Er der sengeplads deroppe også? Jo, man flækker jo skab. Jeg skal slet ikke. Det bliver så sjovt, når vi skal prøve at kravle op, Steve. Altså, okay, det må være, hvem end der hiver en eller anden med hjem i aften. Du må lægge det op. Goddag, du. Kan du lige det i dag? Nej, ja, det skal jeg. Ja, du kan på for min ansigt. Vi hygger bare. Velkommen til. Så er hele Aalborg-holdet kommet. Er klar? Lad mig høre, hvad det var Bims. Jax, gå hjem. Nu har du spillet, du skal hjem. Tak for dansen alle sammen. Og husk nu at se med i næste afsnit af Jack Style og Ty Style. We gonna make a little bit of 69, if you know what I mean. Det der, det var fucking Bims. Det var fucking Bims, eller Bim, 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 eller Grim. Sindssyg strandfest, det der. Nå, drenger. Skål. Fra nu af, så står jeg ikke inden for noget som helst. Fra nu af, så holder du kæft, og så hører du musik. Skål. Kløft! Det stinker! Kløft! Vi vælter jer, og i morgen, der går vi bad. Så er alle glemt. Så er alle glemt. Så har vi renset sjælen. Hvor fanden er Jacks henne? Er der øl? Nå. Lav lige noget lov på Jacks nu! Er der ikke øl klar eller hvad? Vi skal have fire. Fucking start. Jeg suger hans pik. 3, 2, 1. Bro, jeg er en gylp, mand. Jeg har lige fået en liter øl. Så er jeg bare, han er ligesom den her hat her. Han er en fisse. Thumbnail. Fucking shot trøjer, mand. Jeg er så syg. Jeg skal snart til at gå med badekort midt i byen. Rune!
rask! Han er fucking sej! Nu skal vi på fucking Crazy Days Haderslev. X on the beach. Nu vil jeg have sex, sex, sex med hvem jeg vil. Louis, jeg set min ex. On the beach. Det går helt galt her. Hvad sker der? Vi skal op og spille lige om snart. Dr. DK, Dr. Benson og Dr. Jax. Ja tak. Jo, Haderslev, hvordan har vi det i aften? Mit navn det er Jax, og jeg tager mine bedste kammerater med hele vejen fra Nordjylland af for at holde det sygeste klubben after party. Er vi klar med det? Til at spille den! Jeg er som vant en kriminell. Jeg er med to danske verdiner på et femstjernet hotel. Du skal ikke kravle. Ja, fuck blokken. Sådan det er værd. Det var sgu det var ikke. For satan min ryg. For satan. En non-profit organisation. Ja, det er det kraftede, men det er en minus-profit. Ja, for lige min ryg.